Den næste hvilepumpe, du skal lave, skal du tage det højre ben og lægge ankelledet på højre ben op på knæet på dit venstre ben. Så skal du vippe i ankelledet og lade langsomt det øverste ben glide hen over knæledet på det andet, indtil du kommer ind til knæhasen. Og når du når ind til knæhasen, så starter du forfra ned ved ankelledet og vipper i ankelledet og lader højre ben glide hen over venstre bens knæ. Og igen, når du når ind til knæhasen, så starter du forfra ned ved ankelledet. Og så skifter du ben, sætter højre ben ned, tager venstre ben op, ligger ned ved ankelledet oven på knæet, og så vipper du i ankelledet og lader benet glide hen over knæet på det andet. Og du vipper videre, hver gang du når ind til knæhasen, så starter du forfra ned ved ankelledet. Og her sætter du bare benet ned igen. Du kan lave den lige så mange gange, du har lyst, og lige så tit, du har lyst i løbet af dagen, hvis dine ben begynder at blive fyldt med væske.